hvis vi skal opnå noget af det, som vi ønsker for projektet, ja. Som er for at begynde at arbejde mere ensartet, sådan, så vi kan sikre en bedre kundeservice, og vi kan faktisk få eksekveret flere sager, ja. så skal der til at ske noget andet. Jeg ved ikke, hvad du tænker om. Jo, altså. Det er jo ikke, kommer jo ikke bag på mig. Altså, de har jo vendt sig til at gøre det på deres måde, og rører sig ikke om, at man kommer og sådan ligesom trækker en eller anden metode ned overhovedet på dem, fordi de, altså, de har jo gode erfaringer med det, de gør, ikke? Men jeg tror jo, vi skal også passe på, ikke, at det bliver alt for ensrettet. Jeg tror måske, det er nødvendigt, at vi tænker i, hvordan man kan strikke det anderledes sammen omkring projektet. Ja. Men jeg kunne egentlig godt være lidt nysgerrig på, når du dengang du var med til at sætte projektet i gang, hvad drømte du egentlig om, at vi ligesom nåede opnået for den her afdeling, vi faktisk endte med at lykkes med? Nå, men altså nogle af de tilbagemeldinger, vi har fået, nogle af de målinger, altså det har været meget blandet, altså tilbagemeldinger. Altså brugertilfredsheden har jo været meget svingende. Altså, og det er jo lidt meningen med det her, at den bliver mere jævn og mere ensartet, og det ikke er så forskellige oplevelser, at brugerne får at møde med os. Ikke? Men så havde jeg da også håbet på, at vi virkelig kunne skabe et. Altså, jeg tror nok, jeg havde håbet lidt mere på, at medarbejderne var sådan lidt mere begejstrede for det her med. Altså, de oplevede det meget som, at vi tager armen om på ryggen på dem. Ikke? Altså, at det også var med til, at nu har de skrevet på noget ledelse, noget struktur, noget retning, noget udvikling i så lang tid. Og så altså, de så det som en mulighed for at få det. Ikke? Ja, og at vi løfter i flok, og vi oplever, at vi virkelig skaber nogle resultater, men desværre, så må jeg nok erkende, at folk er mest optaget af det, så er et lille område. Ja. Så det, du drømmer om, det er særligt det her med at skabe en balanceret oplevelse for kunderne, altså sådan, så den enkelte kunde, altså ikke, hvor det ikke er tilfældigt, om den ene medarbejder eller den anden medarbejder, man får fat i, eller efter hvilken service man får. Ja. Og også det her med at få skabt noget begejstring hos medarbejderne, fordi den er der. Vi ved, at de har den faglige stolthed, så vi kan lige så godt få den foldet ud. Og så det her med, at medarbejderne faktisk er interesseret i at få noget struktur balanceret, så det ikke er struktur på den trælse måde, men på den måde, hvor det faktisk hvor de synes, det er hjælpsomt at sætte retning for deres arbejde. Hvis du så skulle tage den her drøm skridtet videre, hvordan kunne det så også se ud? Altså, hvad kunne man så også lykkes med? Altså sådan min vildeste. Ja. Kommer det vildeste drøm på det her område, fordi. Jamen så vil det jo være, at folk altså søger os altså aktivt, og at hele den, altså der har været også meget negativt i medierne, ikke? Og på de sociale medier, at det billede der, det er jo kun de dårlige historier, der når frem, ikke? Men altså det er de gode historier, der er ud, ikke? Og lige pludselig så det er hele den vibe eller brand eller den omtale, der omkring vores afdeling og hele det vi gør, at det er noget, folk snakker om, så man, når man sidder til et medlemsselskab, så fortæller, hvor man arbejder, så siger man, nej, det er godt, jeg har hørt det her. Altså det er, at man får det der, at vi får lov til at shine, altså. Ja, at folk simpelthen kan mærke. Ja, altså, mærke, at det er stolt over at være her, ikke? Altså, og man kan sige, det er der, jeg gør de der ting der, ikke? Ja, sådan, så I faktisk hjælper, altså, og ikke kun jamen, hele den tilsyn og den dårlige historie med det, men I faktisk er ved at hjælpe kunderne og kan mærke. Lige præcis.
og de kan være stolte af at sige, hvor de arbejder, ikke? Det giver super god mening, fordi når jeg kigger på alle de medarbejdere, jeg har mødt, de har jo den der stolthed individuelt. Men problemet er, at det er svært nogle gange at vende sammen. Så det er, hvordan kan vi få den der individets stolthed i dialog med kunden, for der har det den super meget. Hvordan kan det blive gruppens stolthed, og hvordan kan vi i virkeligheden tage den energi, de har der, og lade være en af drivkræfterne i selve projektet? Ja, lige præcis. Hvad tænker du om det? Altså, hvad skal der til for, at vi kan gøre det? Ja, det ved jeg ikke. Altså, jeg er jo nok lidt overrasket over, at de er så negative, ikke? Altså. Jo, men det er jo det, der er lidt underligt, ikke også? Fordi de er jo negative som gruppe, men som individ med deres kunderelation, så de er ikke negative. Nej. Men altså, sådan i forhold til... Ja. Internt, ikke? Altså. Jo, men så hvordan kan vi... Jeg sidder og tænker, hvordan kan vi hjælpe netop gruppen her og ledelsessetuppet omkring dem til at få løst noget af det potentiale? Jeg er nok lidt rådvild, altså. Jeg ved ikke, skulle ikke... det ved jeg faktisk ikke. Hvad synes du? Altså, nu ved jeg jo, jeg kan jo ikke sige, hvad du skal gøre, men jeg kan godt fortælle om, hvilke tanker jeg kunne have haft om, hvordan man kunne gribe det an, fordi det er ingen hemmelighed, at jeg har gået og puslet med de her tanker, fordi der er en udfordring. Og jeg tænker egentlig, at der er et par forskellige scenarier, man kunne tænke i. Der er dels et scenarie, som handler om, om man i virkeligheden er nødt til at skifte ansvarlige leder ud, enten rykke ham et andet sted. Altså det, nu får du lige helt skabet af idéer, ikke? Men skifte ham ud, sådan, så vi får en anden type energi ind. Ja. Et andet bud kunne være også at bare sige, at vi her omkring projektet trækker måske en ny fagkoordinator ind. For der er nogle medarbejdere, som har vildt meget energi, og som også kan sætte noget i retning, og som har en faglig tyngde, men som ikke har... Jeg skal sige, stjerner på skuldrene i dag til at tage dem. Så måske trække nogle af dem ind til at tage. Har du nogen i tankerne der? Sådan? Jamen jeg tænker, at de er måske lidt unge, men der er for eksempel en Signe. Hun sætter bare... Hendes måde at gå til det med at arbejde både struktureret og med stærk kundefokus er ret velfungerende. Ja. Hun har en stærk stemme i gruppen og er også... Altså, du ved, altså... er ikke helt ny, men alligevel ny nok til at har de friske øjne, ikke? Og har det mandat i gruppen, kan man sige, til at hendes ord har vægt. Ja, så tænker hun struktureret, og det vil være ret hjælpsomt. Ja. Men også på en, og jeg kan også godt se med, fordi der er altså en udfordring ledelsesmæssigt. Så man kunne netop godt arbejde i at simpelthen tænke ledelsessetuppet omkring det anderledes. Jamen jeg synes faktisk, det er nogle interessante... betragtninger, du har. Jeg kan godt lide det der med fagkoordinatoren. Det kan jeg sagtens se. Og jeg kan sagtens se Signe udfylde den rolle rigtig stærkt. Så jeg skal lige tjekke nogle ting, men det kunne... Altså, vil du have tid til, at vi snakker sammen igen næste uge måske? Altså, fordi så vil jeg... Jeg synes lige, der er nogle ting, jeg gerne lige vil undersøge her, og så måske vende med dig i forhold til, fordi jeg kan godt se, at der er en ledelsesmæssig udfordring. Vi kan jo bare lave en aftale, og så kan du lige sove på det, og jeg kan også tænke lidt videre, og så kan vi prøve at vende, hvordan det er. Lad os gøre det sådan. Super.